Vores overemne er sundhed, og vores underemne er rygning. Vores problemstilling er, hvad gør rygning med menneskekroppen? Først og fremmest vil vi lige fortælle, hvad tobak er. Nicotiana, bedre kendt som tobak, er en planteslægt med ca. 70 arter udbredt i Australien, Polynesien og især i Sydamerika. Efter planterne bliver høstet, bliver de overført til en lade, hvor tobakken tørrer, så den blandt andet kan blive brugt til at lave cigaretter og cigarer. Og her kan man se tobakken i sådan en lade, hvor den er i gang med at blive tørret. Så vil vi fortælle om, hvad en cigaret egentlig indeholder. Der er ca. 600 ingredienser i en cigaret. Når den bliver brændt, bliver der skabt mere end 4.000 kemikalier. Mindst 50 af disse kemikalier er kendt for at være kræftfremkaldende, og en lang række af disse er også giftige. Mange af disse kemikalier er også fundet i forbrugerprodukter. Her er et par eksempler af de kemikalier, der findes i tobaksrøg, og hvor de ellers kan blive fundet. Acetone, som findes i nejlakstjerner, ammoniak, som findes i diverse rensnings- og rengøringsprodukter, og arsen, som desuden også er et grundstof, og det bliver normalt anvendt i rottegift. Hvordan kommer røgen så gennem systemet? Den røg, der kommer, når man ryger, den ender i dine lunger. Og røgen, der kommer til dine lunger, er giftig. Røgen vil påvirke de slimhinder, der sidder på indersiden af din luftveje. Det vil give en negativ effekt, og der vil opstå en irritation. De små femmerhår, der skal transportere slim op til dine lunger igen, de vil knække og blive dårligere til at transportere slimen op. Det ender ud i, at du vil opleve ubehagelig slim i lungerne, og ender ud i meget mere host. På lang sigt vil man opleve, at ens luftveje i luftrørene i lungerne vil blive stivere. Til sidst vil man kunne opleve, at selve lungevævet vil blive ødelagt, og blodet i kroppen vil blive dårligere til at transportere ved kondition. Og så vil vi fortælle lidt om, hvad nikotin er. Når man suger i en cigaret, så er det nødvendigvis ikke for at skade sig selv, men fordi man får nikotin i sin krop. Nikotin er inden for kemien i familie med koffein og LSD. De har til fælles, at de alle er vanedannende for mennesker. Så vil vi fortælle lidt om sådan lidt mere specifikt, hvordan nikotin påvirker hjernen og nervesystemet. I forhold til hjernen, det er måske ikke så mærkeligt, at nogen har lyst til at ryge endnu en cigaret, selvom den første flåede lungerne i stykker som en rivejern. Ny forskning på rotter viser, at mængden af nikotin i en enkelt cigaret ikke bare forhøjer aktiviteten i belønningscentrene i hjernen, den påvirker os også på samme måde som kokain. Nervesystemet. Forklaringen på, at nikotin virker kraftigt i hjernen, skal søges i den måde, nervesystemet virker på. Nervesystemet består af nerveceller, der har evnen til at udbrede og overføre impulser, hvilket nikotin gør, og derfor hænger nervesystemet og hjernen også godt sammen i forhold til det med rygning og nikotin. Så har vi så et forsøg her, hvor vi først kiggede på de her to diagrammer. Som I kan se på det øverste her, så står der nikotinens indvirkning på pulsen, og herude er det pulsslag per minut. Ens puls den stiger altså, når man ryger, og hernede der er det nikotinens indvirkning på hudtemperaturen, og så er det i grader herude. Så ens hudtemperatur falder en del, når man ryger. Derfor vil vi gerne se, hvordan Andreas puls var, når hun var stille, som man kan se her, og hvordan hendes hudtemperatur var, når hun var stille, og så tog hun ud og løb lidt, og så målte vi også pulsen og temperaturen på hendes hud igen bagefter. Da hun var stille, var hendes pulsslag på 89 slag i minuttet, hvilket er meget almindeligt, og hendes hudtemperatur var, som I kan se her, på cirka 30 grader, og det er altså sådan uden på overfladen. Efter hun havde været ude at løbe, var hendes pulsslag på 119 slag i minuttet, og hendes kropstemperatur var på 31 grader. Så det vil altså sige, at hendes puls stiger, når man bevæger sig, og ens kropstemperatur stiger, hvilket er to gode ting. Men hvis vi går tilbage til diagrammerne her, kan man se, som sagt, at ens pulsslag stiger meget, når man ryger, og det er jo ikke en god ting, så vi kan altså konkludere, at nikotin det bruger lige så meget energi på kroppen, som der egentlig bare bruges til at opfange den her dårlige røg. Og nikotinen køler også huden rigtig meget af, altså kroppen rigtig meget af, hvilket heller ikke er en god ting. Så det har vi kunne konkludere ud fra, at vi målte Andreas temperatur og pulsslag, da hun havde været ude at løbe og var stille. Hvordan skader rygning lungerne?
Gennem blodet får kroppen den nødvendige ilt, hver gang man trækker vejret. Når man ryger, sætter kulilten sig på de røde blodlegemer og spærrer pladsen for ilten. Kulilten er en lugtløs gasart. Den kemiske betegnelse den er CO, og gassen er yderst farlig. Som ryger kan man derfor have sværere ved at udnytte luftens ilt, og ens kondition bliver derfor dårligere. Tjæren fra røgen sætter sig samtidig fast i lungerne. Lungerne har nogle tynde luftblærer, der også ødelægges. Skaderne ender ud i, at man får svært ved at trække vejret, og dermed opstår der hoste og opkast af slim om morgenen. Resultatet vil ende ud i, at under bevægelse, f.eks. løbe, vil hosten og besvær med at trække vejret også opstå. Senere kan det udvikles til kronisk bronkitis, lungebetændelse og ikke mindst rygerlunger. Udover alle de skader, vi har nævnt, er der selvfølgelig også risiko for at udvikle lungekræft. Og på det her billede, der kan I jo se de normale lunger, og så rygerlunger, men det vil vi forklare meget mere om senere. Hvad er KOL? Og det er det, som Andrea fortalte om lige før, altså rygerlunger. KOL står for kronisk obstruktiv lungesygdom. Der er ca. 320.000 danskere, der lever med KOL. Men KOL kommer meget snigende, og derfor ved halvdelen ikke, at de lever med det. De typiske tegn på KOL er f.eks. hoste, åndenød, pibende eller hvæsende vejrtrækning i mere end 2 måneder. Man kan godt leve med KOL-sygdommen hele livet, men det er muligt at stoppe sygdommens udvikling. Hvis man vil stoppe den her sygdom, kan man starte med at stoppe at ryge. Det er sådan det basic, sådan bedste råd. Så er der selvfølgelig medicin, og så kan man træne noget mere. Sygdommen kan være i forskellige grader, og derfor forskellig fra person til person. Sådan noget med reklamer vil vi også fortælle lidt om, fordi det har også ændret rigtig meget indrygning. Takket være maskinen blev amerikanernes cigaretforbrug firedoblet frem til engang af det 20. århundrede. Cigaretmærkerne begyndte at lave kampagner med slogans, som for eksempel den her, hvor der er et slogan her, og en kendt person, der så ligesom står model til det her, og hvor det ligesom skal hvor det ligesom skal vises, at det ligesom er en sej ting, og det må I have. Hvorimod man i dag sætter de her logoer eller tekster på alt tobak i Danmark, det er lovpligtigt, og så må man i dag i Danmark heller ikke reklamere for tobak, som på den her. Det er ulovligt, og man får en straf for det. Ja, så har vi lavet sådan en statistik på gapminder.com. Og det er sådan Grækenland versus Danmark. Og her der er det f.eks. voksne over 15, der ryger. I Danmark der er den forventede levealder 78 år, som I kan se herude. Og i Danmark der er der 5,42 millioner mennesker, og 33% af de voksne over 15 år, de ryger altså i Danmark. Hvor herover i Grækenland der er de 11 millioner mennesker, den forventede levealder er 79 år, og der er altså hele 52% af voksne over 15 år, der ryger. Så voksne kvinder, der ryger. Og i Danmark, der er det altså 31% af de danske kvinder over 15 år, der ryger. Hvor i Grækenland, der er det 40% af de græske kvinder, der ryger, som er over 15 år. For mændenes vedkommende, der er det 36% af danske mænd over 15 år, der ryger, hvor i Grækenland der er vi helt op på 64% af de græske mænd over 15, der ryger. Og så kan man lidt tænke, hvordan kan det være, at Grækenland har en højere forventet levealder, men de ryger så også ret meget mere end danskerne. Og det kan fx have noget med deres kost at gøre, de lever lidt mere sundt, og i Grækenland de får også meget mere vitamin, f.eks. fra solen, fordi der er meget varmere end i Danmark, og der er meget mere sol. Hvad sker der så med ens kondition, hvis man ryger? Kondition er i høj grad afhængig af kroppens evne til at forsyne muskelcellerne med oxygen. Oxygen, hvis kemiske betegnelse er O2, er nemlig nødvendig for, at musklerne kan forbrænde energistoffer, såsom kulhydrater og fedt, så de bliver til energi. Oxygen, der bliver optaget gennem lungerne, bliver transporteret rundt i kroppen, bundet til blodets hemoglobin, som er et protein, der findes i de røde blodlegemer. Oxygen afleveres til kroppens celler, så de kan gennemføre deres forbrænding af energistoffer og dermed danne energi. Jo mere oxygen, der kan komme rundt til kroppens celler, jo bedre kan ens kondition blive. Når man ryger og dermed ender under
kulilte, binder kulilten sig til blodets hemoglobin og blokerer derfor for oxygens optagelse, hvilket forværrer ens kondition. Og det gør også, at man ikke kan præstere lige så godt i sin sportsgren, f.eks. løb. Og her er der sådan en lille model over, hvad kondition egentlig er, og det er sådan samlet styrke, udholdenhed, hurtighed og smidighed. Så det er egentlig bare det at være i god form, og det er så samlet til kondition. Og i det, at man ryger, der er jo selvfølgelig også virkelig mange negative konsekvenser. Når man ryger, kan udseendet påvirkes en del. Røgens alvorlige påvirkninger udvikler sig langsomt, og det sker hen over mange år. Mange unge tror dog også, at vandpibe er bedre end cigaretter, men de samme konsekvenser er faktisk gældende. Lungekræft. Lungekræft er en af de kræftsygdomme, der er farligst at få. Når man får diagnosticeret lungekræft, vil 2 ud af 3 dø efter 1 år, og 19 ud af 20 vil være død inden for de næste 5 år. Når man ryger, kan man få større chance for at få en blodprop i hjernen eller hjertet. Man får også en større chance for en kronisk obstruktiv lungesygdom eller rygerlunger. Hvis en gravid kvinde ryger, mens graviditeten er i gang, vil der opstå negative konsekvenser også for barnet. Hos barnet kan det være en risiko for at udvikle allergi eller astma. Så vil vi lige fortælle om vores mening, og hvad vi egentlig synes. Og vi synes, efter vi har lavet den her opgave, at det er sådan en dårlig idé at ryge. Også i forhold til vores problemstilling, som er, hvad gør rygning ved menneskekroppen, så gør den egentlig alt det forkerte. Der er ikke noget godt ved rygning. Så vi synes helt klart, at det er sådan en dårlig idé at ryge, og det er i hvert fald ikke noget, vi har lyst til. Især ikke efter den her opgave, hvor vi ved, hvor skaderne det både er for dig og dine omgivelser, og måske dine kommende børn. Tak fordi I så med.